ASMR video. Velkommen hvis du er ny, og velkommen tilbage hvis du er en velkendt følger på den her kanal. Godt nytår. Jeg håber at I havde en dejlig jul, og at I kom ind i det gode nytår, og I kom ind i det nye nytår. Jeg prøver igen. Og at I kom ind i det nye år godt. Wow. That was a toughie. Ja, jeg kan lige så godt sige det som det er. Jeg er ramt af fatigue i dag, og i det hele taget i disse dage. Jeg har ikke orket at komme noget som helst makeup i mit fjes. Og sådan er det bare. Sådan er det bare. Det er altså ikke altid, at jeg orker at gøre det helt store nummer ud af min appearance, når jeg skal både gå live, men også lave videoer. Dit afholder det mig fra at lave noget, fordi at jeg kan godt lide, at det hele spiller. Men at the end of the day, så er det vigtigste jo også at connecte med jer og lave noget content. Og lige nu der føler jeg, at jeg har energi nok til at lave lidt videoer. Jeg lavede lige en aggressive task video lige før. Og så var der lige lidt energi og tid til at lave endnu en video. Og der synes jeg, at den skulle gå til dem, som nyder at lytte til dansk ASMR. Og det får jeg jo nogle requests på en gang imellem. Ikke så tit, men det betyder ikke, at I skal udelukkes. Så lidt dansk. Hvad sker der for det? Lidt dansk rambling herfra. Og ja, hvis man er velkendt her på kanalen og har fulgt mig i noget tid, så ved man, at jeg altid kæmper med at finde noget at tale om. Men jeg synes, at snakken kan gå lidt på, hvorfor jeg er ramt af fatigue, hvis jeg sagde det. Var det mit køleskab, der gik i gang? Nej, det er vaskemaskinen faktisk. Det er simpelthen vaskemaskinen. Det håber jeg I kan leve med som en slags white noise. Men for at komme tilbage til at tale om noget super kedeligt, men det er jo bare for at tale, ikke? De fleste finder det jo bare beroligende at lytte til lidt dansk hvisken eller soft speaking. Jeg ved faktisk ikke, hvad man kalder soft speaking på dansk, udover blød tale. Men det er jo ikke noget, vi bruger. Så. Men jeg kan faktisk bedst lide at soft speak. Nå, tilbage til det med fatiguen. Jeg har 3 kroniske sygdomme, som er henholdsvis diabetes type 1, fibromyalgi og en arvelig bindevævssygdom, der hedder Ehlers-Danlos syndrom. Så det er fysiske sygdomme, men udover det, som også er noget, som virkelig tager på mine kræfter, det er, at jeg har ADHD også, og så er jeg det, der hedder empat, så jeg sluger alle følelser, alle indtryk og det rum, jeg er i situationer. Og vi er lige kommet hen over jul og nytår, og før julen, der var jeg syg i halvdelen af oktober.
og hele november. I efterårsferien i oktober, der fik jeg en rigtig slem, vi troede først det var en øreinfektion, men det var en slags polyp jeg havde inde i højre øre. Det var simpelthen så smertefuldt. Det døjede jeg med i en måneds tid, hvor jeg røg frem og tilbage mellem skadestuen eller lægevagten og 2 forskellige øre-næse-halslæger, hvor jeg til sidst hos den sidste øre-næse-halslæge jeg var hos, fik et kamera ind i øret, som viste at jeg havde den der polyp, og at min situation ikke ville blive forbedret, før at den ligesom blev hapset væk. Så jeg gik mere eller mindre i al den tid jeg lå syg med mit øre med en forkert behandling, og jeg havde svært ved at forstå hvorfor ikke jeg fik det bedre. Jeg havde sindssygt mange smerter. De første 4 dage var decideret helvede. Den var tough. Det var nogle slemme dage at komme igennem. Jeg blev ikke smertelindret overhovedet, og det var som at have ikke bare ørepine, fordi det gik op i mit hoved. Det var inde i mit øre, og det gik ned i min kæbe, og jeg kunne ikke spise ordentligt, jeg kunne ikke tygge ordentligt sammen. Så hele hovedet gjorde ondt, og jeg havde migræne den første uge. Og det var jo non-stop hele tiden, så altså til sidst gad jeg ikke rigtig være her mere. Det var virkelig slemt. Så ja, det var nogle strenge dage, nogle strenge uger med det måned. Og så fordi at jeg er syg med andre kroniske sygdomme, så tager det jo også hårdt på de sygdomme og den tilstand jeg så er i. Og der er det fatiguen, den virkelig får lov til at spire, fordi når min krop den ikke får ro, og især imellem hvad der end måtte være at tænke på programmet, om det er sygdom, om det er begivenheder, hvad det er. Men når jeg er i gang, og når jeg er stresset, så fik jeg det først bedre, da jeg fik skåret den der polyp ting væk, og så kunne jeg få lov til at hele. Jeg var igennem 6 forskellige behandlinger for mit øre, og var på smertestillende hele tiden selvfølgelig. Altså, det var så frygteligt. Jeg havde ingen energi, og jeg mistede stort set det meste af hørelsen på det syge øre. Og jeg har i forvejen nedsat hørelse på begge mine ører, og skal have høreapparat. Altså, jeg var virkelig udfordret med min hørelse. Og jeg var mega svimmel. Altså, det var helt åndssvagt. Jeg kunne ikke lave noget herhjemme. Jeg kunne ikke gå. Jeg kunne ikke komme omkring. Jeg var så møgsvimmel hele tiden. Nå, men jeg tror jeg skal lige rømme mig 2 sekunder. Men så gik det med øret i sig selv, efter det blev opereret. Så havde jeg vel et par dage, hvor jeg var okay, og så blev jeg ramt af corona. Ja. Jeg siger ja. Altså,
jeg så fik corona, ved I så hvad der skete? Nej, lad mig lige fortælle jer. Altså det kan godt være I ved det, fordi jeg har haft skrevet lidt om det på både i den der community tab på YouTube og ind på Patreon, hvis man følger mig der. Og jeg kommer, ved I hvad der skete? Det med mit øre blussede op igen. Jeg lyver ikke, når jeg siger, at jeg blev decideret panisk, da jeg fornemmede, at det med mit øre, det blussede op igen. Det begyndte at dunke og banke igen. Jeg begyndte at få hovedpine. Jeg begyndte sågar at have svært ved at tygge sammen igen, som i starten. Altså de første symptomer jeg havde, hvor jeg havde det rigtig, rigtig slemt. Og jeg kunne mærke, at det begyndte at gøre lidt ondt igen. Jeg var så presset. Og oven i det, så havde jeg så corona. Jeg var mega syg med det også. Og det går mega meget over min diabetes også. Så jeg ringede rundt til læge. De ville ikke se mig, fordi jeg havde corona. Så ringede jeg ind til øre-næse-halslægen, som havde lavet indgrebet i mit øre. De ville heller ikke se mig på grund af corona. Men de var så også booket fuldstændig op. Men jeg fik lavet en aftale med dem om, at jeg fik noget nyt medicin. Og heldigvis virkede det. Altså, puha, bare tanken om det. Puha. Fordi det var ikke så nemt for mig at komme frem og tilbage til de der øre-næse-halslæger. Fordi den første øre-næse-halslæge jeg var hos, var en, der ligger langt væk fra hvor jeg bor. Det var midt i efterårsferien selvfølgelig. Og der var ikke nogen, der kunne tage mig ind akut. Men det kunne ham. Og her, gutten. Så der var langt. Og der er ikke nogen i den her husstand, der har bil. Så det var lidt besværligt at komme frem og tilbage. Og ham den sidste jeg var inde hos, han er også langt fra mig. Men ham kom jeg til sådan lidt spontant, fordi jeg var inde hos min lille søster. For at få lidt ro til at komme mig. Fordi at vi har 3 børn i husstanden. Når de ikke er hjemme hos deres mor. Så min partner har 3 børn. Og jeg havde brug for roen omkring mig. Så ja, jeg kom ind til min lille søster for at blive passet og plejet der. Og kom lidt til ægterne. Og så var det at jeg spontant kom til en øre-næse-halslæge inde ved hende. Fordi jeg havde hun hentede mig og kørte mig til den øre-næse-halslæge jeg var hos først. Og så kørte hun mig hjem til hende. Men ved det sidste visit ved ham, der var jeg ikke tryg ved ham mere. Så hun rådede mig til at prøve en ny en op ved hende, når jeg alligevel var der. Og det var så ham, der endte med at lave indgrebet og finde ud af, hvordan overledes det helt langsomt, og jeg fik det bedre igen. Så ja. Men det var nogle rigtig stramme måneder. Og så kom julen. Og så kom nytår. Og vi har haft børn her længere end vi plejer. Så jeg har slet ikke haft mulighed for at finde roen og få balance i mit system igen. Jeg ved ikke om man kan se det på mine videoer. Det er ikke fordi jeg prøver ikke at gøre så meget ud af det. Selvfølgelig, vi har lyst til det. Men i hele den her sygdomsproces, der har min krop været udsat for så meget stress, at jeg har mistet en del af mit år. Det er nederen. Det er rigtig meget nederen. Men sådan er det. Det kan jeg ikke gøre noget ved. Og det bedste jeg kan gøre, det er at bare acceptere det. Fordi hvis jeg stresser mere over det, så bliver det sådan en ond cirkel. Og så bliver det bare ikke bedre. Så jeg har givet mig selv lov til at acceptere det. At det er som det er. Og at det skal nok komme igen. Det skal nok vokse ud igen. Jeg har faktisk været hos lægen for ligesom at finde ud af, hvorfor mit hår faldt ud.
forklarede, hvordan det var ledes, og han tjekkede min hovedbund, og han sagde, at faktisk så ser min hovedbund perfekt ud. In his words, not mine. Og at der ikke var noget galt med min hovedbund. Den var rigtig fin, som sagt. Så på det punkt kunne han ikke hjælpe mig. Og det eneste, som jeg kunne gøre ved det, det var at komme i balance igen. Og det er den, som jeg ikke rigtig har fået styr på endnu. Fordi så har der været jul og nytår og børn og alle de ting der. Men snart, meget snart, så får jeg tid til at passe og pleje mig selv igen, og finde noget ro igen, og få balance i mit system igen. Og så skal det selvfølgelig, det tager noget tid, det gør det. Så, men det er dejligt at være over al den sygdom, som jeg var igennem. Men som sagt, så lider jeg så stadigvæk under det, ved at jeg har rigtig meget fatigue. Og hvis ikke du ved, hvad fatigue er, så håber jeg, at du lige vil gå ind og google det. Det staves F-A-T-I. Er det så Q-U-E eller G-U-E? Det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg tror, det er Q-U-E. Fatigue. Men det er i hvert fald noget, der er meget udbredt, når man lider af fibromyalgi. Så. Og det er faktisk nok det værste symptom, jeg har ved alle de sygdomme, jeg har. Det er fatiguen. For den kan man ikke gøre noget ved. Du kan ikke gøre noget ved, at du er. Det er ekstrem træthed. Men det er ikke sådan en slags træthed, man kan sove væk. Så du går bare i en konstant tåge, og er træt og udkørt og drænet og udmattet. Og det er lige meget, om du sover igennem en hel nat. Det gør jeg så aldrig af flere grunde. Jeg skal blandt andet op og have insulin om natten, så jeg sover aldrig nogensinde igennem. Men ja, den er tung at danse med. Jeg er vant til, at jeg har kroniske smerter. Jeg kan næsten ikke huske et liv uden kroniske smerter, fordi at mine smerter, de begyndte tit frem, da jeg var 12 år gammel, og har haft det lige siden. Så smerterne er man vant til, og det kan man desuden også godt smertelindre en gang imellem. Jeg gør det ikke så tit, fordi jeg vil helst ikke til smertestillende hver dag. Altså jeg har ondt hver dag, så hvis jeg skulle proppe min krop fuld af smertestillende hver dag, så vil den stakkels, er det leveren eller nyrerne, der arbejder med det kan jeg ikke lige huske nu, være pænt meget på arbejde. Jeg tror det er leveren. Ja. Så det gør jeg mig ikke så tit i. Men fatiguen kan man ikke gøre noget ved, selvfølgelig. Nej, man kan ikke gøre noget ved det, men når det sker, så er man simpelthen bare nødt til at agere ud fra det. Og så der skal man ikke lave noget. Det kan faktisk være så slemt, at bare det at komme i bad, det kan være en kæmpe opgave at gøre. Så, men jeg har været i bad i dag, og jeg har lavet en lille bitte smule herhjemme, ikke meget overhovedet, en lille bitte smule. Jeg har fået tøj på, og så har jeg som sagt optaget en video før den her, og så nu den her. Så der var ikke overskud til at skulle tænke på at lægge en makeup og se pæn ud. Det vigtigste måtte være at lave en video til jer. Så det er faktisk grunden til, hvorfor jeg ikke sidder med makeup
når jeg ikke gør det. Der kan selvfølgelig også godt være tilfælde, hvor jeg simpelthen bare ikke føler for det. Men oftest, hvis jeg ikke har makeup på, så er det fordi, at jeg har brug for at lægge fokusen et andet sted. Fordi hele den proces med at gøre sig klar, ordne sit hår, lægge en makeup, det kan godt snilt tage en halv time, inden man så skal sætte sin tripod med ring light frem. Og eventuelt, hvis man skal have nogle triggers, som jeg har brugt. Jeg fandt 10 forskellige triggers at bruge til den video, jeg skød før den er. Det er altså noget, der tager tid, og det er kræfter og energi. Så jeg lægger fokus på det, der er vigtigst. Ja. Nå. Det var sådan lidt kedelig health update-ish. Men så havde jeg noget at knivre om. Ja. Jeg håber, at det bliver bedre med mit hår snart. Jeg ved ikke, om man faktisk kan se den store forskel på mine videoer. Jeg har igennem mange år efterhånden haft rigtig tyndt hår. Så ikke noget nyt der, men ja, der er som sagt blevet tyndet en del ud i det efter det her sygdomsforløb. Og jeg skal snart have klippet nogle spidser. Det skulle jeg faktisk have. Jeg skulle faktisk have haft klippet mine spidser den 10. november. Men hvem lå syg med corona der? Det gjorde jeg. Og så har der ikke været tid eller kræfter til det. Så det skal snart ske. Ej, hvor den larmer, den der vaskemaskine. Så jeg tror simpelthen, at jeg vil slutte videoen nu. Nu går det stærkt. Ja, så tak fordi du lyttede med. Jeg håber vi ses igen.